kroner. Og det vil sige, at vi har stået i en situation, hvor vi kunne vælge mellem en sikker forhøjelse på 6 kroner per aktie, mod at vi havde et usikkert udtryk, lad os bare sige 41, det er jo det, der er det aktuelle tilbud, eller vi kunne også risikere, at der slet ikke kom noget tilbud, og så ville vi stå i